I sidste afsnit af anmeldelser af YouTubere. Så, jeg har hørt, at I gerne vil være gode til YouTube. Og nu begynder afsnittet om anmeldelser af YouTubere. Den næste person, det er en, der hedder Lennart Tegner. Og den er ret unik. Den er ret fed. Jeg kan godt lide den her unikhed. Altså, han tegner YouTubere. Det vil jeg kun sige, det er ret fedt. Det er unikke videoer, det kunne jeg kun sige thumbs up for. Og umiddelbart så er der ikke så meget andet i det. Nogen vil måske sige, jamen det vil være sjovt at se, om man laver noget gameplay eller noget af den stil. Nej, jeg vil gerne bare se ham tegne, og det er mega fedt at se ham tegne. Maybe tutorials, hvordan man tegner. Hvordan tegner du? Det ved jeg ikke. Noget af den stil, det ved jeg ikke. Et eller andet. Men i hvert fald uanset hvad, så er det, at han laver unikke videoer. Altså, jeg synes, at folk burde tjekke ham ud, hvis de gerne vil se, hvordan man tegner Flemish Man 1 eller Stupid Ogres. Og det er en rigtig god måde at få flere seere på, faktisk. Næste person vil måske være Lasse med hatten, for det fik man rigtig mange seere ud af, umiddelbart. Men uanset hvad, så kan det også godt være, at du kunne lave en konkurrence, hvor at man kunne vinde en tegning af dig. Maybe. Jeg ved det ikke. Men uanset hvad, så kan jeg kun sige thumbs up for, at du laver de videoer. Det er rigtig godt unikke videoer. Og lyden og sådan noget der, det skal du ikke bekymre dig så meget om lige nu, fordi at lige nu så er det bare generelt, at det ser godt ud det her. Det er rigtig fedt, at du laver de her typer videoer her. Og så håber jeg i hvert fald, at du kan bruge det til noget. Så lad os tage til videre til den næste. Den næste person, det er en, der hedder Lukas Krøl. Og dertil, der kan jeg kun sige, Lukas Krøl, det der, det er fandme godt lavet. Faktisk, det er den her type video her, som godt kunne gå hen og blive rigtig stor. Og nu tænker man sikkert, hvordan det er. Fordi at han laver for det første sang i virkeligheden. Og for det andet, fordi at hans sang i virkeligheden nummer 4, den har fået 12.000 afspilninger. Det er altså mange. Og jeg har ikke fået 12.000 afspilninger på min egen video før. Eller jo, men det er ikke min video, jeg har bare optaget nogle random ting. Men nu, whatever. Ting her, det er lige nu, at lige nu så trænger Lukas til at blive lidt set, og det synes jeg, I burde tjekke ham ud. Så hvis I kan lide sange i virkeligheden, hvis I kan lide, at I snakker med hans farmor, eller han snakker med hans farmor, I ved, hvad jeg mener, og at han laver nogle short challenges, som ikke har noget med død og ødelæggelse at gøre, så synes jeg faktisk, at det er mega fedt at se. Men jeg kan kun anbefale jer at tjekke den ud, da lyden og videoen og alt sådan noget, det er mega godt. Det vil jeg ønske, at folk lavede noget flere af. Og introen, den er også rigtig god. Den er ikke sådan mega irriterende at høre musik på. Og sådan lidt livsforumagtigt faktisk. Meget kort, meget fint. Så thumbs up herfra. Videre til den næste. Den næste person her, det er Oh Yeah. Eller Oh Yeah. Nej, okay. Men i hvert fald, han laver forskellige typer videoer også. Han laver mest Minecraft videoer, ser det vist ud til. Men også bare generelt gameplay videoer. Og hertil, der er det, at man kan kun sige, det er rigtig gode videoer. Det er gode små videoer, fordi det er ikke alt for lange. Og hertil, der er det, jeg godt kan lide den der, især Pokémon intro, go ting du lavede. Det er ret sjovt at se. Og så kunne jeg også godt lide de her små kompilationsvideoer, du laver. De er også rigtig sjovt at se. Og umiddelbart, så kan jeg ikke lige se ellers, hvad du skulle lave andre ting. Umiddelbart, så trænger jeg stadigvæk til noget unikhed, ligesom alle de andre. Det kunne være sjovt, at man lavede en challenge med hinanden i Minecraft, og så taberen skulle gøre et eller andet. Det ville være sjovt. Det ville måske være sjovt. Og det skal ikke være sådan med, at jamen, hvis du taber, så kommer du til at slå dig selv ihjel-agtigt. Det skal ikke gøre sådan noget. Bare sig for eksempel, jamen hvis du taber i den her challenge her i Minecraft, jamen så skal du have din skin lavet om til en dreng i stedet for, eller du skal lave din skin om til en kun grøn mand. Agtigt. Jeg ved det ikke, eller en creeper eller et eller andet, jeg ved det ikke. Noget af det stil, det vil være sjovt i hvert fald. Det tror jeg vil være en interessant måde at se det på. Og så er det også spændende faktisk at se. De er sjovt at se, og der er også den her overnatning i skoven, som er en flom for et top vlog video. Og det er også en interessant video at se i hvert fald. Men jeg kan faktisk bedst lide den der Mad World, du lavede af Minecraft til den her videoen der. Det var ret sjovt. Så det kunne være, at du kunne lave flere af dem måske. Det tror jeg vil være måske mere interessant. I don't know, maybe. Det handler om, hvad du får flest seere i, og det synes jeg i hvert fald, du burde prøve at gå op i. Ligesom alle de andre, som jeg prøver at snakke med også om. Det er, at det handler om at se på, hvad for nogle videoer, der bliver mest set. Og så kun gå efter det.
Men i første omgang, sørg for, at du også får det sjovt selvfølgelig. Ellers så kan jeg sige i hvert fald igen, lyden og videoen, det er rigtig god. Det er i god kvalitet, så det burde du ikke tænke så meget over. Så lad os tage videre til den næste, og jeg håber, du kan bruge det til noget. Yay!